Perfekt. Jamen, jeg vil gerne lige starte med at sige, at der er nok noget, I kommer til at lægge mærke til heroppe. Og det er, at jeg har Tourette, og det vil jeg gerne snakke lidt om. Fordi det er der ikke så mange, der ved noget om. Det er sådan en sygdom, der sidder i hjernen, som de fleste børn og unge får, når de bliver tabt alt for mange gange på gulvet. Jeg bliver diagnosticeret med det her som 8-9 år gammel, og lige til at starte med 8-9 år gammel, du fatter jo ikke en skid. Altså det er jo ikke andet end Pokémon og Barbie-dukker. Altså det er jo selv sådan, hvor strenge vi står altså, efter idrætsen. Sådan det. Men som sagt, det bliver diagnosticeret med det her. Det er sgu en mærkelig proces at gå igennem. Vi kommer op til sådan en ambulatorie, mig og min familie. Vi står på det her ambulatorie her, og jeg skal tilses, og der går ikke andet end 2 minutter. Og så siger hun til mig, ja, det er Tourette. Og jeg ved ikke rigtig, om det handler om, at jeg står og kigger på hende som en gangster og hilser sådan. Og det skal lige siges, at det her tidspunkt er det eneste tidspunkt i mit liv, jeg har haft en verbal tics. Og jeg vil gerne lige tage ud på en lille rejse. Forestil dig, at I sidder på en restaurant. I sidder og hygger med jeres familie, sidder og spiser. Og lige pludselig så nede i den anden ende af restauranten, så hører I en lyd som... Det var mit liv, det var min barndom. Ja, barndom, lige præcis. Det var hvert år. Og nu glemte jeg det lige 2 sekunder. Ja, det er første gang for fanden, det er ligesom sex, det er pisse. Yes. Mine forældre, de sidder så herinde og sådan noget, de får at vide, at der er 2 muligheder til at knække den nu. Den ene, det er noget, vi i gammeldags tale kalder gammel nervemedicin. Og min far, han udbryder, hej, det kan du satme godt glemme den af. Ja, han er jyde. Og jeg tænker sådan lidt, altså ro på. Det er jo ikke fordi lægen har spurgt, om jeg skal med på stripklub. Altså det er jo ikke der, vi er. Men så siger de, nå, men hvad kan I så tilbyde? Ja, men så kan vi tilbyde sådan noget gruppeterapi til ham. Nå, hvad går det ud på? Ja, men det er sådan noget med børn og unge, de kan sidde sammen med hinanden, der også er Tourette og lære noget om deres diagnose. Jeg kan godt fornemme, at jeg er den eneste, der kan se et problem med det her. Nu skal I lige vide, at der er 3 ting i den her verden, som kan trick tics i folk med Tourette. Det er mange mennesker. Det er alt for høje lyde. Og så er der andre mennesker med Tourette. Men jeg kommer så til det her gruppeterapi. For nogle gange. Vi sidder 25 børn og unge samlet rundt om hinanden i en cirkel. Og der er en hernede, der sidder og råber det fanger. Så er der en i den anden ende dernede, han begynder at det stikker helt af. Men den sidste, det er næsten den bedste. For han lyder mest af alt som sådan en oldgammel Nokia-telefon, der fik bare... Forestil jer sådan en orkester, der sidder samlet. De har ikke fået nogen nodehæfter. Der er ikke nogen, der aner, hvad fanden de sidder og spiller. Det går bare helt amok. Altså, jeg kunne forestille mig, at vi kunne lave sådan en album ud af det. Greatest Tics Live from Therapy Group. Altså. Men jeg bliver så hentet af mine forældre efter det her, og jeg kan godt mærke, at det bliver sgu svært at ryste af det her, for det var sgu en vild omgang. Og mest fordi jeg sidder som en eller anden blender på fuld hastighed, der sidder der og min far, han begynder sådan, hvad fanden er det med dig, knægt? Tag nu sammen, slap nu af. Og det minder mest af alt som sådan en dårlig vestjysk eksorcisme på vej hjem. Min far, han prøver at få ro på mig, og slap nu af, og kig selen af, og læg dig ned, og tæl til 10. Min mor, hun er pisse spirituel, så hun begynder med sådan noget hellig vand. Det kors over min hoved, og det går helt bananas. Men vi kommer til hjem i indkørsel. Nu skal jeg leve med her.
Prosit. Jo, vi kom hjem i indkørslen, og så min far, han kigger sådan lidt tilbage på mig og siger, det ser sgu helt galt ud, det der. Er mest for alt, fordi jeg sidder og ligner en, der flytter med nakkestøtten deromme. Altså, jeg flytter så meget med den nakkestøtte, at selv den havde sagt ja i den situation. Altså, jeg kunne lige forestille mig brylluppet. Og så tilspørger jeg dig, Kevin Richter, tager du her med Opel Vectra nakkestøtten til din ægte hustru? Og det eneste, jeg bare hører mig selv sige, det er... Tusind tak for det, Morten. Kevin Richter, mine damer og herrer, Kevin op. Ham skal I altså huske, når I ser ham i Stormester om 10 år. I var vidne til hans debut. Husk det! Næste komiker, han er også mega sjov. Så bare begynd at klappe igen til rigtig godt.